En quick connect eller en lynkobling, hvad er det og hvor er fordelene? Lad os kigge lidt på det. En quick connect den består af to dele, en hunddel og en handdel. Og handdelen den stikkes ind for enden her, og så ideen er, at man kan løsne hernede og så få den her ud. Og samme princip er i vandslanger og alt muligt andet, som man kender det fra andre koblinger. Hvis man gerne vil have sådan en her, så kan den hedde forskellige dele. Den kan hedde en quick connect eller en lynkobling. Og måden man sætter den på, det er, at man tager sin airbrush og skruer handdelen på. Hvis man for eksempel har to airbrushes, så kan man købe to af dem her. Dem her dem kan man købe separat. Og så tager man denne her og skruer på sin airbrush-slange. Sådan. Og så fungerer det. Og så kan man nemt skifte, uden at skulle klemme slangen for at stoppe luften, hver gang man skal skifte airbrush. Fordi når man klikker ned her, så bliver luften stoppet af den her. Det er selve ideen i det. Man kan få to typer af denne her. Der er den her type, som ikke har luftregulering. Og så er der denne her type, som har en luftregulering herpå. Det vil sige, at man ikke behøver at kravle rundt nede ved airbrushen, eller undskyld, kompressoren, for at regulere luften, hvis man er meget tæt på emnet. Så kan man bare skrue på den her. Og hvis den er skruet helt ud, så er der meget luft, og hvis den er skruet helt ind, som den er nu her, så er luften blokeret. Og så kan man ellers regulere ved at dreje på den her lille knap hernede. Jeg vil altid anbefale, at man køber sådan en her, fordi det er noget nemmere at regulere luften, i stedet for at gøre det nede på sin kompressor. Hvis man oplever, at der er lidt utætheder, så kan man bruge sådan noget Teflon tape som det her og komme rundt om hernede. Der sidder også en lille pakning hernede, en gummipakning, og hvis man skruer den her handdel alt for hårdt ind i airbrushen, så vil pakningen krølle sig sammen og blokere for luften. Så derfor så er det vigtigt, at man ikke får tætnet den, skruer den her alt for tæt på, fordi så krøller man den lille gummipakning dernede. Det man så i stedet for kan gøre, det er at tage lidt teflon og komme rundt om her. Og så pas på, at man ikke er kommer til at lukke noget af det andet. Altså man skal passe på med, at den her den ikke går ned over hernede. Whoop. Den skal bare være her. Og så skruer man den her på. Og så skruer den med tæt. Sådan der. Så kan man pille det rådskyden af. Og det samme kan man gøre hernede. Der kan man komme teflon på der, for at komme herned. Og det samme på slangen. Der er der en lille gummiprop dernede. Og ideen er, at den kommer ned og lukker tæt dernede. Men hvis den ikke er helt tæt, så kan man tætne rundt om her. På samme måde, som man gjorde med airbrushen. Og så skulle man have et helt tæt anlæg. Det er en god idé at købe sådan noget Teflon tape her, fordi så kan man tætne både ved kompressoren, når man sætter ledningen på her, og man kan tætne, hvis man har en quick connect. Det var lidt om quick connect, eller en lynkobling, som de også kaldes, og hvordan de virker. Så tak fordi I ser med. Det var en lidt en kort video, men meget brugbar. Den her, den er rigtig god. Det er vigtigt, at man køber den med luftregulering. Vi ses.